at disse kvinder ikke alene tilfredsstiller den beskidte liderlighed hos dem selv, men også hos djævlen i hvilken som helst skikkelse, hvorved de gennem alle former for heksekraft og uhæmmet forelskelse i kødelig kærlighed dræber deres sjæle. De kan hverken overtales eller skammes for kønsakten. Og eftersom heksene ikke vil tillade, at der sker nogen skade på sådanne mænd, efter de har fået dem i deres magt, udgør disse mænd en af tidens alvorligste farer. Farer for troens ophør. Og på denne måde vokser antallet af hekse hver dag. Og vi ville ønske, at dette ikke var sandt og bevist, men sandelig opstår den slags had ved hjælp af heksekunst imellem ægtefæller. Sådan nedfrysning af avlekraften gør, at mænd er ude af stand til at afle afkom.